Mozart adskiller sig fra andre komponister ved, at han kan sige det, som andre komponister skal bruge flere timer på. Det kan han sige på nogle få takter. Det er så komprimeret og præcist og skåret ind til benet og sådan et destillat af følelser og karakterer. Jeg tror, han var en stor menneskekender og en psykolog. Altså, det kan man jo også høre i hans opera. Ja. Han er jo først og fremmest operakomponist, ja. Tænker jeg. Ja. Så hele det der persongalleri og alle de der karakterer, der hele tiden optræder i hans musik, de kommer jo også i hans instrumentalmusik, men de er vel udrundet af de der Mozart-operaer. Ja. Man behøver ikke at have læst tykke nej. Bøger. For, altså, man kan bare sætte sig ind med et åbent hjerte og åbne ører, og så taler musikken umiddelbart til en. Noget af det, han har givet os, er jo, at når man spiller hans musik, så giver det også noget til det instrumentale. På en eller anden måde, så lærer vi at spille på vores instrument, er at spille hans musik. Vi kommer ikke uden om Mozart, nej. Når vi skal lære vores instrument. Og det gør en sanger heller ikke, er overbevist om. Det er rigtigt. Så, og derfor er det jo også altid, når vi har konkurrence her i Det Kongelige Kapel, så er det uomgængeligt at spille et værk om Mozart. Ja, for hvis man kan spille Mozart, så kan man spille alt. Fuldstændig. Af en eller anden grund, så er det i hvert fald en kæmpe udfordring at spille hans musik, fordi det er så gennemsigtigt, og så, ja. Man føler det. Og nøgen. Det er det, der gør det så, ja, udfordrende, og også fantastisk spændende jo. Ja, det skal lyde så ubesværet, men det er så vanskeligt at få det til at lyde ubesværet. Det skal jo lyde, som om det bare strømmer ud fra hjertet. Fuldstændig. Jeg tror selv, han har jo bare skrevet i sådan et helt uden modstand og et flow. Og det vil man gerne honorere som musiker. Man vil gerne have det samme flow. Og det kan være virkelig svært. Hvis jeg skulle nævne sådan en top 10 over mine yndlingsværker, så fylder i hele musikhistorien, så fylder Mozarts værker virkelig mange af de pladser. Der er koncertanten, Mozarts koncertante for violin og bratsch, som ligger mig meget, meget nært. Ja, der er Requiem, og der er... Fantastisk. Ja. Det var også det der med musik, det er jo så kæmpestort. Du skal ikke optage det her. Nej, nu er det hele off record. Nej, men altså, så spiller man, du spiller vidunderlig bratsch, og jeg spiller noget klarinet og sådan noget, på en god dag kan det være okay, men der, man kunne gøre så meget mere, end man kunne være. Og der, altså, det er jo så nærmest uendeligt. Så er der sådan nogle enkelte bautasten, der står derude i horisonten, der blinker og siger, okay, så kan man vist nok ikke være mere musikalsk. Mm. Og han er nok en af dem der, hvor man siger, okay, ja. Så er vi der vist. Nogle svære værker af Mozart. Sådan vil jeg ikke beskrive det. Mm. Hvor man siger, det skal du måske ikke lige starte med. Sådan tror jeg ikke, det er. Nej. Det seneste værk er jo nærmest Tryllefløjten, som er en, blandt andet en opera for børn. Så derfor er han jo så altfavnende. Og det er noget af det speciale, vi har. Ja. Vi kan godt lide ham. Ja, for mig er han den største.